Jeg hedder Bjarne Jensen, og vi er i Løsning mellem Horsens og Vejle. Vi driver en malkekvægsbesætning på 275 årskøer. Vi har lidt problemer med fodringen. Vi har problemer med gødningskonsistensen ved køerne. Den var meget uens. Nogen var meget tynd, og nogen var normal. Og vi gik nok en måneds tid, hvor vi kunne simpelthen ikke finde ud af, hvad der var galt med køerne. Og det var jo lidt nyt for os. Vi havde ikke tænkt så meget på de der toksiner. Så kom jeg til at snakke med min leverandør af mineraler, og mente absolut, at vi skulle prøve det der. Og så begyndte vi så at bruge X-Bond. Vi startede nok ud med ca. 40 gram per ko i ren bestand til at starte med, for vi skulle bare i gang. Hvor vi så kørte med det cirka en måned, hvor vi så gradvis er gået ned, og i dag der har vi så det fastblandet i vores mineralblanding. For ja, det er nærmest ligesom for en forsikring, fordi køerne de får ikke det dyk, når vi har det konsekvens i. Vi har udviklet et toksinprodukt, der hedder X-Bond Rumen, som vi egentlig har set en øget efterspørgsel på her de sidste par år. Og det er også meget på grund af klimaet nu her med alt det vand, der er kommet. Jamen så har der været en øget toksinindhold i installationen. Det så vi specielt her i 23 høsten, hvor der har været et højt indhold af toksiner. Hvad slet er det, I bruger nu? Anden og tredje slet. Kontakten med Virusmix, det var, at det var dem, der bestemte, hvor meget det skulle, fordi det har vi ingen forudsætninger for. Så vi startede på 40 gram, og jeg tror, vi er lige nede på 15 gram nu per ko per dag. Og vi får så også faktisk også taget nogle toksinprøver af vores majs og vores halm, for lige at holde lidt styr på, hvor det hen er. Og der er desværre meget i. Specielt i våde år, vi har haft. X-Bond Rumen, det har en trekomponentsvirkning. Den går ind og binder toksinerne, så de ikke trænger ind i blodbanerne. Udover bindingen, så deaktiverer den også de komplekse mykotoxiner, som DON og SIN, til ikke skadelige toksiner. Til sidst så understøttes produktet med gærceller, for at sikre en god balance og stabil vom. Vi synes, det virkede rimelig hurtigt efter en uge, men det gik op til en måned før det hele blev normaliseret igen, for det tager altså tid at få vendt skuden igen. Og hvis der er nogen andre, der oplever det her, at du får nys om, vil du så anbefale det her med det samme? Ja, det vil jeg. Det har jeg anbefalt til flere. Altså, det er lidt nyt inden for os. Det var det i hvert fald for os, og vi kan høre kollegaerne, de siger, jamen, hvad er det her for noget? Er det noget, vi skal tage hensyn til? Og man tænker jo nok bare lige, det går det her. Men når man først har haft problemet, så ved man godt, så er man nødt til at gøre noget.